Det der med, nu siger du selv tændstikmænd, altså skal man være lige så god til at tegne som dig, for at kunne lave en tegning, der nej, siger noget? Nej, slet ikke. Spørger jeg, som jo tegner lidt på tændstikmænd, det var så vi før jo. Ja. Træning. Ja. Nej, men jeg vil sige, at altså, lige præcis bladtegning er jo idébogen tegning. Altså der er idéen langt vigtigere, end at det skal være en flot tegning. Det er jo fint, hvis det bliver en tegning, der også er sjov at se på, eller hvad man siger, ud over indholdet. Nå, nu kører den i loop der. Ja. Men det er jo ligesom, at det er idéen, der er langt det vigtigste. Og når jeg skal have mit til at fungere, så er det jo bare ligesom tegner to tændstikmænd, som siger noget til hinanden, eller sætter en situation op. Det er jo ligesom at lave sådan en lille teaterscene, at du laver et eller andet. Det er det sådan dør, og det kunne også være alle mulige andre ting, altså en situation, som du skaber der, fordi du vil gerne have en dialog frem, for eksempel. Den ene skal sige noget til den anden. Måske det er ordene, der fanger dig først, og så laver du det som en dialog mellem to tændstikmænd. Og det kunne bare være et eller andet. Et spørgsmål og et svar, for eksempel, på en sjov måde. Hvordan og der er jo også virkelig nogen, der rent faktisk bruger tændstikmænd, altså meget udtaget. Ja, ja, præcis. Er jo vitterligt bare kugler og pinde. Ja, præcis. Ja. Og for det er jo essensen af det, det er jo faktisk det, hvis du koger alt andet væk, ikke? Altså, det er jo bare fordi, jeg har god tid, og så har jeg lyst til at lave det. Så kan vi godt gøre sig umage. Ja, eller ved at altså, går du ud af en eller anden retning. Men det adskiller sig fra bogillustrationer, for eksempel, at du ikke sidder og nusser med noget, fordi det skal se smukt ud, eller være flot, eller et flot mønster i baggrunden, eller ting, man kan blive fanget af som tegner. De fleste, der kan lide at tegne, kan godt lide at, og nu kører den bare, ikke? Men hvis du skærer det væk, og ligesom ser det på det kommunikative i det, altså hvad er det, jeg skal sige, så må tegningen jo ikke stille sig imellem det, du vil sige. Altså det, du tegner, skal jo gå med historien. Så det er, der er sådan en form for, hvad skal man sige, koreografi i det, at du skal stoppe, når det er klart nok. Ja, eller ikonografi, kan man nærmest også sige, ikke? Altså, når man, du skal tegne virusen, så vi hurtigt kan aflæse den. Du skal ikke lave et kreativt kostyme, som vi lige skal aflæse. Når han er Darth Maul fra Star Wars. Nej, det er et spøgelse, som er det, altså, klassiske grundkostymet i Halloween, ikke? Altså, jo hurtigere vi kan afkode, jo bedre. Ja, præcis. Så det drejer sig netop, at der ikke kommer noget imellem. Og hvis nu vores unge skal til at, og hvis I nu tænker, nu vil vi råbe vores politikere eller skolelærer eller et eller andet op, og vi vil ikke gøre det med den brændende jordklode, vi vil gøre det med noget andet. Hvad skal de sådan tænke over, hvis de sætter sig ned og begynder at tegne? Hvad skal man sådan tænke på, når man laver en tegning, der er... Jeg vil sige, altså, lav noget i første omgang, som er tæt på dig selv. Er noget, du har registreret selv. Hvis det nu er noget miljøet, så kan det være en løbende vandhane, eller et udstødningsrør, du har set, eller som står over huset, eller der er en, der har haft kørt i tomgang i et kvarter, eller tag nogle ting, som man har en eller anden form for erfaring med, og så forenkle det. Lav en konflikt i det. Der er nogen, der ser på det, nogen, der siger noget. Altså, der er en eller anden kilde til noget. Altså, lad os nu sige, at du går forbi en bil, der står oser det hele til. Så kunne du stille en mand op, eller en, der siger en bemærkning til en anden, der går forbi, om det, der sker. Eller... Det er jo faktisk, altså, det er faktisk utroligt sjovt altså, at køre noget live idégenerering her. Ja. Mm. Det kunne jeg da godt tænke på. Mm. Altså, at vi skiftes til at komme med eksempler, så skal vi lynhurtigt få det visualiseret. Ja, det er du sikkert bedre til. Men altså, fordi meget af det foregår jo inde i hovedet, hvad for mig, når jeg sidder med det. At det er sådan, den ene tanke tager den anden, selvfølgelig. Men jeg vil sige, nu ser du det der i forhold til at tegne. Det kommer længere ned i rækken til at få idéer, som når I skal prøve at finde ud af noget derude, så er det i første omgang lav det super enkelt. Lav to figurer, der bare tændstikmænd, en lille grim bil, et hus i baggrunden, et eller andet, som er en setting, og hvad sker der så? Hvad er det, du vil sige? Hvad undrer du dig over i virkeligheden i forhold til? Ja, for hvad kommer først? Det, at den skal være sjov, eller det, at man undrer sig? Altså, hvad kommer først? Det er vel det der med... Hvad er problemet? Altså, hvad er det egentlig, der er den der helt enkelte i... Når man går på journalisthøjskolen, så lærer man en sætning, der hedder, jeg vil fortælle at... Og så skal man i en sætning fortælle, hvad er hele historien, altså hvad er hele artiklen om, ikke? Og det er vel lidt det samme, I gør på en eller anden måde, ikke? Altså, min tegning skal fortælle, at skoledagen er for lang. Ja. Eller at... klimakrisen, skal der gøres noget, isen smelter, isbjørnen har ikke noget sted at bo. Ja. Et eller andet, ikke? Altså. Ja, men det er ikke sådan, jeg vil sige, det er den bagvedliggende, altså når jeg læser avisen, så sætter det sig et eller andet sted, man læser klimakrisen, eller MeToo, eller andre ting.
Når du så sidder med det, så tænker jeg ikke umiddelbart først, at det skal være sjovt. Jeg tænker, jeg starter et eller andet sted. Altså, jeg vil gerne have, at det skal være sjovt, hvis vi kan nå derhen. Mm. Men nogle gange kan det også bare være ligesom guillotinen der med taleboblen, altså, som jo ikke er sjov. Men som så er rammende, kan man sige, ja. Eller definerer et problem så skarpt, jeg nu kan komme hen til at gøre det. Ja. Der kan det jo også ende jo. Mm. Altså hvis emnet eller mit humør gør, at så er vi der i dag. Mm. Det kunne også sikkert være et eller andet lovklaskende. Men der er jo nogle emner, man kan sige, når jeg læser avisen, så er der sådan nogle emner, hvor jeg tænker, som er tunge og enormt vigtige. Altså det er et virkelig vigtigt emne. Men det er skide svært at komme i lag med. Fordi er der en let vinkel til det? Hvor ender man med den følelse, du sagde i starten? Hvordan kan jeg komme derhen i virkeligheden? Så det er jo det der med at koge ned. Ja. Altså lidt det samme. Jeg vil fortælle at, eller jeg vil tegne at, og så kan det være, at det bliver sjov. Eller også så kan det være, der er jo også nogle emner, som ikke nødvendigvis er sjov. Altså der er jo nogle emner, som for eksempel ytringsfriheden, som ikke nødvendigvis, det kan man selvfølgelig også tegne sjov, men som ikke, i sådan en alvorlig situation, som for eksempel Mohammed-krisen, så er det jo ikke der, man tager den helt sjove satirehat på. Så er det jo der, hvor man skal ind og kommentere på en virkelighed. Ja. Som jo er, i Danmark har vi en forholdsvis bred grad af ytringsfrihed i forhold til andre lande, og i øvrigt også i forhold til nogle lande, som vi sammenligner os med. Tætter det jo ikke. Vi skal ikke kun til Mellemøsten eller andre steder, hvor der er en lidt smallere ytringsfrihed. Men det der med, hvis I skal til at tegne noget på et tidspunkt, tænk over, hvad er essensen af historien? Hvad er det, I undrer over? Er det det der med, skoledagen er for lang? Er det klimakrisen? Eller hvad er det, I gerne vil snakke om? Det er jo en tegning, som jeg tror, hvis jeg ellers havde været klog nok til at få idéen, så selv jeg kunne måske tegne noget, der ligner sagtens. Det der. Ikke? Selvom jeg tegner på sådan en rimelig børnehaveklasse-niveau. Hvis du fortæller lidt om, altså, hvad er ideen med det? Ja, altså ideen var, at der var COP25-møde i topmøde i Berlin, eller undskyld, i Madrid. Og de kom ikke rigtig nogen vegne, og det rykkede sig ikke i forhold til de skulle og de ambitioner, der var osv. Og så sagde jeg med ordet, ikke en tegning, men med ordet Madrid, så er det ligesom, så var der ligesom to skorsten, altså de der to D'er. Da jeg så det, så tænkte jeg lidt, altså noget, der skulle have været meget rent, blev det ikke. Og det var ligesom det blev til. Så det var igen sådan en visuel ting. Så det var sådan set grundlaget for, og hele bagtæppet, det er selvfølgelig det, at de skulle have været nået noget længere. Altså der er ingen løsning i det der. Mens de sidder og snakker i Madrid, så kører det videre. Ikke? Ja. Altså det var ligesom, det var tanken. Jeg synes, det er en virkelig fin tegning til at vise, hvad det er, at de her tegninger kan, uden at man, hvis I selv skal i gang med at prøve, så behøver I ikke at sidde og tænke, nej, jeg kan ikke tegne andet end tændstikmænd, ligesom jeg. Derfor kan man godt stadigvæk tænke idéer og tænke kreativt omkring det. Vi har også, hvis vi lige kan tage snekuglen op, den synes jeg også er meget fint. Det er måske, jeg vil nok sige, måske lige tand over mine tegneevner, men der er garanteret nogen derude, der er bedre til at tegne, igen, så er det jo noget, der er ikke lynhurtigt genkendeligt. Ja, altså ideen var netop at lave det modsatte, altså en hygge julekugle, som altså de helt hvide, rene winter wonderland ting, men at det skulle være sådan en mareridt vision, jo mere du ryster, jo sortere bliver det, ikke? Så det er som at igen at sætte to ting sammen, som sådan set er modsætninger, eller i hvert fald ikke hører sammen. Og det der, jeg mener med at lave en begrænsning, eller I kan også prøve at lave en begrænsning i formatet. Sige, I kun må arbejde inden for et vist format.